Ved du, hvem Tvirkams og Kurtia er? Nej. Vel i Dumblad? Bølgen Inchefit? Jeg er rygende uenig med kronikøren angående polemikken om Søren Kierkegaard. Ja. Nej, prøv at se her. PET har nu makuleret store dele af deres koldkrigsarkiv. Jamen, hvad giver du? Vores historie, den blegner jo, frøken. Hold kæft, han er stridig. Men prøv at se. Hold kæft, hvor han sjov. Se, hvor den streg, den svinger. Russisk, libanesisk statsmand. Ja. Gulia! Åh! Åh, Jomblad! Gulia!
Kom så. Jumblas.